Vi skal ikke spille musik nu. Vi skal bare lave billeder. Kigger lidt på deres, hvad skal man sige, deres personlige stil. Hvor jeg ved, Bo er rigtig, rigtig glad for butterflies og hvide skjorter. Derfor har han fået det på. Silas er i hvert fald især glad for hvide skjorter. Og derfor så også givet en hvide skjorte på, som er lidt anderledes end dem, han har fået haft på på de andre spejlinge. Og Jonas, han kan godt lide lidt farve, derfor har han fået den lilla, så han skiller sig lidt ud. Det er ligesom også forsangeren, så der må godt være lidt mere punk på ham. Jeg synes, det er meget rart. Det er blødt, og det holder en varm, så jeg er ganske tilfreds med det her tøj. Jeg synes, det er meget Jeg blev nødt til lige at tilpasse tøjet lidt til vejret. Jeg havde nogle skinjakker og nogle andre støvler osv., men nu har de fået deres egen sko på, og skinjakken har vi været blive indendørs. Og den her location fed, det er, at i forhold til, hvad min opgave, som blev stillet i sidste uge, det var, at jeg skulle skyde nogle reportagebilleder i et studie, ikke? Så det er meget fedt at få dem ud af studiet, og så skabe den kontrast imellem studiet og en frode her, der er grøn og fuld af liv, og du kan høre fulde kvider, og det giver måske en eller anden energi. Jeg kan godt lide det her sted. Jeg synes, det er en dejlig have, og jeg har en god ro over den. Så jeg er glad for at være tilbage her. Jeg tror, vi vil dedikere vores nye plade til den her have, kan du godt høre, så det betyder utroligt meget for os. Jeg står i midten, jeg er forrest. Det var han jo selv ligeglad med. Nå, men det kan jo godt være ham, der er stadig i fokus, og det er ham, der har øjenkontakt med. Okay. Lad os prøve nogle, hvor vi får dem til at gå lidt, og så bytter om på rækkefølgen. Mamma? Ja? Må jeg godt også få en lille kys? Ja, selvfølgelig må det. Du må gerne lige hoppe et skridt foran midten. Din ene hjerne kommer måske også til midten. Hvor du gå i midten, du? Det her for eksempel, det her billede synes jeg for eksempel er en ret god, der er en ret god energi, der er en ret god kontakt med Bo her og Jonas er her også. Silas går bagved lidt efter ting som her, men jeg synes det fungerer meget godt. Jeg glæder mig til at komme til at behandle lidt videre med ham. Det skal nok blive fedt.